Jeg hedder Frans og er 34 år gammel. Jeg har lige haft et års dag med min diabetes. Jeg fik konstateret diabetes 4 dage før, at vores barn nummer 2 kom til verden. Så det har jo været en tid, hvor der jeg ikke har været særlig meget tid til at forholde sig til, hvem er jeg nu med diabetes. Og det blev jeg nødt til at gøre, fandt jeg ud af. Fordi jeg er blevet jeg har en anden person nu. Og min løsning, det har været at kontakte en professionel hjælp og har haft en rigtig god og godt forløb med en psykolog, som har hjulpet mig igennem. I dag er jeg kommet til den erkendelse, at jeg virkelig siger, fuck diabetesen, det er mig, der har kontrollen. Men det har været en rigtig lang rejse, som der har krævet mange... Der har været mange tårer indblandet, der har været mange øjeblikke, hvor jeg følte mig alene i verden, og hvorfor rammer det her mig? Kan jeg egentlig være en god far, og samtidig ikke kan tage vare på mig selv? Det er i hvert fald de oplevelser, jeg har haft. Jeg husker, at Lulu kom til verden. Hun var måske 3 uger gammel, og jeg gik udenfor med barnevognen og gik trisset op og ned. Og så lige pludselig fra det ene øjeblik til det andet, så fik jeg lavt blodsukker, og jeg begyndte at ryste helt vildt meget og have vildt ubehag. Og måtte løbe hjem til vores hus og satte mig udenfor. Jeg lige skulle huske, jeg satte mig ude foran, det var sol, og måtte bare råbe til min kone, du bliver simpelthen nødt til at komme, og så tager du Lulle, og du bliver nødt til at give mig noget juice og noget sukker, jeg kan slet ikke det her. Og det, den oplevelse gjorde med mig, det var en stille det spørgsmål, okay, så nu kan jeg ikke engang gå en tur med min datter, uden at jeg bliver nødt til at sætte mig selv først. Det var det, jeg gjorde lige der. Og det synes jeg var, det har været svært at skulle acceptere, at i hvert fald det øjeblik der, at der kunne jeg ikke tage min datter først. Det er jo naturligt. Altså jeg ville springe ud for en bil anytime for mine børn, men det følte jeg ikke, jeg kunne lige der. Jeg følte, der var noget, som forhindrede mig i at være der for hende. Jeg har en kollega, som har type 1. Det har været rart at kunne snakke med ham, og ligesom kunne høre, okay, jeg kan huske, han sagde til mig på et tidspunkt, Frans, du skal jeg vide, nu er jeg sgu bare ærlig over for dig, men jeg har oplevet, at jeg er blevet en rigtig moody person, eller mit humør, det svinger meget, efter jeg har fået diabetes. Og det kan være, at du også oplever det, men nu har jeg sagt det til dig, at jeg har det sådan, så det er ikke unormalt. Og det kan jeg sætte flueben ved, og det har jeg sgu arbejdet ekstremt meget med, fordi jeg har ikke lyst til at være en humørsvingende person hele tiden. Jeg har altid været glad, Frans. Jeg har altid været den, der spredte glæde omkring de mennesker, jeg arbejder med, min familie og mine venner. Sat smil på læben. Og så lige pludselig ikke at være, altså ikke at have det overskud til at være den person mere. Det er jo sådan et kæmpe hak i ens personlighed. Eller det var det i hvert fald for mig. Jeg har oplevet, at jeg har fået en ekstremt kort lunte. Specielt over for mine børn, hvis de har lavet et eller andet fuldstændig harmløst, så har jeg slet ikke kunne takle det, ikke kunne rumme at være den forælder, som er større og stærkere og ligesom kan vise vejen. Og altså i den rejse at komme frem til at sige, okay, sådan er jeg blevet, og det er et resultat af min diabetes. Det var hårdt at ligesom sige, okay, den dag, hey, der er noget her, som ikke skal være sådan. Det kan ikke være rigtigt, at min diabetes skal gøre, at jeg er den person nu, for det kan jeg ikke identificere mig selv med. Så det har været et af de helt store omdrejningspunkter i min snak med min psykolog omkring, hvordan forholder jeg mig til det, hvordan kan jeg leve med min diabetes, og så samtidig være den rummelige person, som jeg har været tidligere. En anden ting, som har fyldt meget hos mig i forhold til at have fået diabetes, har været, er jeg den samme person, som min kone forelskede sig i og sagde ja til i kirken? For jeg oplever, at jeg er, altså der er kommet noget nyt i, der er meget af min diabetes, og vi er en ny person. Men jeg synes også, det har været udfordrende. Det har stillet spørgsmål omkring, gider min kone overhovedet? Altså være sammen med en, som render og stikker sig hele tiden, og
i værste fald ikke sådan rigtig kan tage vare på en selv. Det er sgu ikke særlig mandigt at ikke være i stand til at tage vare på en selv. Det er i hvert fald de spørgsmål, som jeg har haft. Er jeg attraktiv mere nu? Er det lækkert, at der ligger nåle omkring over det hele i vores hus? Hvordan opfatter hun det? Kan vi blive ved med at være kan vi blive ved med at være sammen? Kan vi en af de første ting, jeg stødte på, var, at diabetes kan gøre folk impotent. Hvad skal der ske med vores sexliv? Kan vi bibeholde det? Hvordan skal jeg forholde mig til alle de her ting? Og hvordan kan jeg overhovedet det? Har jeg stået i den der, du ved, man kigger op og føler, at det hele det ramler? Hvordan finder jeg svar på alt det her? Og endnu mere vigtigt, hvordan kommer jeg ovenpå? Hvordan kan jeg komme væk fra de her ting? Hvordan kan jeg styre det, i stedet for, at min de her form for angst skal præge mit sind? Det har været hårdt. Når det så er sagt, så er det jo, altså mange ting er jo illusioner. Altså, hvorfor skulle en kasse med nåle gøre noget som helst ved vores forhold? Hvorfor skulle jeg være mindre mandig? Fordi jeg stikker mig. I virkeligheden er jeg måske nok mere mandig, fordi jeg tager ansvar for mig selv og viser, at det kan godt være, at jeg har fået en sygdom, men det er mig, der er i førersædet og viser, hvilken retning vi skal i. Det er da sejt.